Det har du lovet. Jamen, jeg stopper i CSC i morgen. Så jamen, det må du have på pengene, og det er blevet ordnet. Så tænkte jeg, men så vil jeg da gerne være det. Nu havde jeg ligesom heller ikke rigtig noget. Og så fik jeg nøglerne til IT Factory og en CD, og så skulle jeg ligesom ind og være ved roret. Og så er jeg der i en uge måske. Det var den 13. december 2001. Og lige inden juleaften får jeg at vide, at der er ingen penge til lønninger. Så siger jeg, hvad er nu det for noget? Så ringer jeg til Asger og siger, nu har du givet mig et job, og det er et kæmpe hul i jorden. Hvis jeg skal være helt ærlig, så blev der konstrueret en aftale, som gik på, at EDS skulle købe for $2 millioner software, som de så skulle bruge til en kunde. Og de $2 millioner software skulle så gå ind i driften i IT Factory. Og så, Stein, så har du lidt til lønninger og til udgifter. Det er min egen fortolkning, fordi ellers havde den aftale jo ikke kommet i stand. I forbindelse med dette program har vi talt med Asger Jensby. Han ønsker ikke at medvirke i programmet. Han betragter Stein Baggers udsagn som fri fantasi. I de 7 år, jeg har arbejdet sammen med Stein Bagger, er det ikke lykkedes mig at gribe ham i en sandhed, kan jeg se i dag, siger Asger Jensby. Føler du skyld for den svindel, du har begået? Ja. Det gør jeg. Hvordan? Jamen, skyld, fordi man... For det første, at man jo ikke... Altså, det er jo forkert at bedrage andre mennesker, så når man gør det, eller når jeg gør det, så føler jeg da skyld for noget, som har stillet andre mennesker dårligt. Folk, der har stolet på en, troet på en. Det er noget rigtig lort. Hvordan ser du, hvordan er din fremtid, når du har udstået din straf? Hvad er så hvordan ser du dine fremtidsmuligheder? Jamen altså, en af de ting, jeg glæder mig til, det er at kunne få lov til at begynde at afdrage på den gæld, jeg jo skylder. Jeg er jo dømt for 50 millioner kroner. Det kan være, det bliver en livsopgave, det er sådan set ligegyldigt, men fornemmelsen af at tage nu den straf, som der nu er, og så få vist, at hvis jeg kan bruge de evner, jeg har, og der er nogen, der kan bruge dem, så kan jeg måske skabe noget, som kan komme de skadeslidte og det, man nu er dømt for tilbage. Så det vil jeg gerne, og jeg vil også meget gerne have, at når jeg kører rundt i en bil eller spiser på en restaurant, så skal folk ikke tro, at det er forsvindlede penge, fordi så ved jeg, at det, jeg har i hånden, det er efter, jeg har betalt det, jeg skal. Tror du får et arbejde i Danmark? Ja, det tror jeg, fordi jeg tror ikke, de står i kø, men jeg har da nogle gode venner rundt omkring, som siger, at de synes, jeg er en kæmpe idiot. Men jeg kan jo stadigvæk det, jeg kan. Og de vil gerne have hjælp, og de vil gerne have lov at hjælpe mig. Men det er også fordi, vi er blevet enige om, at hvis overskuddet, når jeg har fået en almindelig anstændig løn, ikke noget sådan specielt, at det så går til at få betalt tilbage, så har de ikke noget imod at hjælpe mig, fordi så synes de for sig, det er i orden. Så jeg tror godt, jeg kan få mig noget at lave. Det er jeg ikke så nervøs for. Hvis jeg skal virkelig summere det op, så kan man sige, at jeg købte mig til anerkendelse, og det kostede så 7 år.